Hej, mit navn er Dan. Jeg kommer fra UC. Min kollega vil gerne hjælpe dig igennem den her video. Hvis du føler, at instruktionerne går for hurtigt eller for langsomt, kan du altid spole frem eller tilbage, men du kan også sætte videoen på pause. I denne video vil jeg vise dig, hvordan du returnerer det udstyr, du har lånt af UC. Hvis du har ændret eller opsagt dit abonnement, kan du nemlig have udstyr i dit hjem, som skal sendes retur til os. Hvis du har udstyr, der skal returneres, vil du modtage en ordrebekræftelse med en liste over, hvad der skal sendes tilbage. Du vil efterfølgende få tilsendt en instruktionsseddel og en returlabel. Du skal selv finde en god, solid papkasse, som du kan sende udstyret retur i. På den medfølgende instruktionsseddel står der nøjagtigt, hvad du skal sende retur, så du er sikker på, at det er det rigtige udstyr, du sender tilbage. Vi skal nemlig ikke nødvendigvis have alt det lånte udstyr retur. Når udstyret er pakket ned i kassen, skal du sørge for at lukke kassen forsvarligt. Ved at bruge den medfølgende returlabel, så koster det dig ikke noget at returnere udstyret til os. Husk at gemme dit track and trace nummer fra Post Danmark. På både din ordrebekræftelse og på instruktionssedlen står værdien af det lånte udstyr. Du skal sørge for at returnere det lånte udstyr senest 14 dage efter, at vi har sendt returlabel og instruktionssedlen til dig. Ellers sender vi en regning på det udstyret har kostet. Det udstyr, du ikke skal sende retur, skal du selv skille dig af med. Det kan afleveres på din lokale genbrugsstation. Vi håber, at denne video gav dig svar på dine spørgsmål omkring returnering af udstyr.